kædetagfat af en tiklej, hvor en person starter med at stå. Og når man fanger en, så tager man vedkommende i hånden, og så er man to om at fange. Og sådan bliver man ved med at blive flere og flere, indtil man har fire i kæden. Så deler man sig i to grupper med to i hver, indtil alle er blevet fanget. Lav en bane, der er afgrænset, så den passer til, hvor mange deltagere I er med.